Velkommen til Blindvær. I dag skal jeg vise vores børne LATV. Leder du efter en ATV til din søn eller din datter, og vil du gerne slippe for støjen for en benzinmotor og det medfølgende vedligehold, så skal du vælge den her seje lille eldrevne ATV. Denne maskine egner sig godt til børn op til 6-7 års alder. Her er der ikke gået på kompromis med noget som helst. Sikkerheden er i top med blandt andet regulerbar makshastighed og regulerbar respons på gashåndtaget. Det betyder, at du kan indstille ATV'en, så den passer til dit barns behov, alder, køreevne, og dermed kan dit barn få glæde af denne ATV i meget lang tid. Justeringsmulighederne indstilles her under sædet. Du kan justere hastigheden fra 8 km i timen til maks 26 km i timen. Dette gøres ved at dreje på knappen mærket med S. Ligeledes kan du justere motoreffekten, alt efter hvor kraftig accelerationen skal være. Dette gøres ved at dreje på knappen mærket med P. Du har også mulighed for at regulere gashåndtaget, altså hvor hurtigt maskinen skal reagere, når dit barn giver gas. Dette gøres ved at dreje på knappen mærket med R. Denne ATV er utrolig nem at betjene. Bare drej nøglen, vælg frem eller tilbage, og så er det bare at give gas. ATV'en har batteriindikator og kan køre op til 50 minutter på en fuld opladning, afhængig af driftsforhold og type af kørsel. Vær dog opmærksom på, at brugen af lygter reducerer driftstiden. Denne ATV har et sejt design, er med luftgummihjul, har lys for og bag. Så kan du selvfølgelig vælge mellem flere forskellige farver, og så er der naturligvis batteri og oplader med til maskinen. Denne ATV er kun til brug uden for offentlig vej. Bemærk, denne ATV leveres usamlet, men kan mod betaling leveres samlet.